en instruktion til de værktøjer, jeg kan bruge. Nogle basale redskaber til at gå i gang med den opgave. Så det er en måde at komme lidt ud af sin komfortzone. Vi fik afdramatiseret eller gjort det mere overskueligt at påtage os opgaven. Mit behov var at få udvidet min værktøjskasse. Vi havde nogle specifikke behov, vi gerne ville have hjælp til at løse, fordi vi skal overgå fra en forelæsningsbaseret undervisningsform til en mere casebaseret undervisningsform, hvor vi skal have noget meget mere studenterinvolvering. Og jeg har brug for ligesom at få, hvad er der egentlig muligheder, hvad kan vi tænke nyt? Og samtidig skal vi også nedbringe antallet af lektioner, og have derfor også et ønske om at supplere på selve den, som man siger, undervisningen i lokalet med nogle videopræsentationer. Hvad er det, at HRIT kan bidrage med, som andre ting ikke kan? Og det er et middel til i virkeligheden at skabe en bedre, hvad skal jeg kalde det, pædagogik eller didaktik. Det, jeg fik ud af at deltage i kurserne, var at få en instruktion til de værktøjer, jeg kan bruge. Så jeg ved, når jeg har nogle udfordringer, jamen, det kan jeg løse på forskellige måder. Og så tror jeg også, at vi fik afdramatiseret eller gjort det mere overskueligt at påtage os opgaven. Så er det vores håb, at vores undervisning på den måde bliver så aktiv og så sjov, at man lærer undervejs, og det man lærer hænger bedre fast. Jamen, vi tror på, at ved at bruge de her værktøjer, kan vi punkt 1 frigøre tid i undervisningen til en mere dialogbaseret, casebaseret undervisning, og samtidig kan vi få skabt noget materiale, som er tilgængeligt for de studerende, når de har behov for det. Så jeg tror virkelig, at vi med HRIT kan bidrage til, at vi får en meget mere levende, meget mere aktiv læringsform, og det bliver sjovere for alle parter. Så jeg tror, man skal gøre sig klar, hvad det er, man vil, inden man skal gøre det. Jeg synes, det er en fed måde at få inspiration, netop til at prøve noget nyt. Men i bund og grund løser det ikke nødvendigvis de problemer, hvis man har problemer med timer, antal eller hvad det nu er. Man er nødt til at gøre sig klart, hvad det er, man vil, og så er det super en investering, synes jeg, de timer, man bruger.